For omkring 300 år siden var en stor engelsk flåde på vej hjem fra krig. Fordi de ikke vidste præcis, hvor de var, stødte mange af skibene på grund og sank. 1400 søfolk druknede. Når man sejlede mod nord eller syd, kunne man kigge på solen for at se, hvor langt man var kommet. At sejle mod øst eller vest var meget farligere, for man kunne ikke vide præcis, hvor man var. Der var dog én undtagelse. Hvis man vidste, hvad klokken var det sted, man befandt sig, og hvad klokken var derhjemme, kunne man regne sit position ud. Derfor forsøgte man at bestemme tiden på forskellige måder. Her har vi stjernebillederne i nærheden af Nordpolen. Det er Polarstjernen og den lille bjørn, store bjørn og Cassiopeia. Man benyttede positionen af de to stjerner, eller af de to stjerner. Og det er overført på et instrument, som man kalder for nokturnalen, altså natinstrumentet. Den viser der skulle anbringes på datoen. Så skulle man igennem hullet her sigte op imod Polarstjernen. Og så føre denne arm, sådan i det her tilfælde, ramte de to stjerner i Lillebjørn. Så kunne man aflæse sit tidspunkt her ud på. Metoderne var bare ikke særlig præcise. Derfor blev der kort tid efter den store ulykke i 1707 udskrevet en konkurrence om at bygge et ur, der kunne vise tiden korrekt, selv i hård søgang. Med vinderuret ombord på skibet kunne man meget nemmere regne ud, hvor man var, og det blev pludselig meget sikrere at sejle.